De første trusler kom telefonisk. Det var voldsomt. Det var rædselsfuldt, mens det foregik. Kunst skal provokere, men hvor langt må kunstneren egentlig gå? Så kom det der angreb med dam her, en italiener, der gik amok. Det var ham med den der jernstange. Over 6 programmer stiller DRK skarp på Danmarks historiens mest kontroversielle værker. Så er der nogen, der føler sig vældig provokeret eller trådt over tæerne, eller synes, det var underligt noget, eller hvad nu gør. Og kunstnerne bag, der satte alt på spil. Det er uetisk. Jeg synes, det var utrolig ulækkert. Det var noget grænseoverskridende at se det der. Det var... Der var mange, der ringede ind, og sådan var sådan helt hysterisk. Hvor langt kan man gå i kunstens navn, og hvad skal man være villig til at betale? Anonyme opringninger til min kone om, at de ville slå os ihjel. I hvert fald var det sådan, at vi faktisk måtte flytte fra, hvor vi boede i 3 måneder. Fordi det var ikke nogen god idé at være der. Altså, hvis man har ren samvittighed hele vejen igennem, så er det bare med at fyre den af så meget som muligt. Aftenens kontroversielle værk havde sin debut i 1994. Kunstneren bag værket hedder Michael Brammer. Michael Brammer har siden slutningen af 80'erne og 90'erne gjort sig bemærket med opsigtsvækkende shows og events. Udstillingen Face handler om nysgerrighed. De ting, du laver, der er nogen, der vil være bange for, at du virkelig tager pis på dem. Okay. Det er også meget fedt, hvis de tror det. Altså. Men særligt 1 kunstværk og 5 udstoppede labradorvalpe skulle vise sig at vende op og ned på Michaels liv. Udstillingen hed Love, og værket hed Tro, Håb og Kærlighed med venner. Der var ikke på noget tidspunkt, vi på atelieret snakkede om, at det ville nok blive en skandalehistorie. Kunst handler om at eksperimentere og prøve at finde frem til et udtryk, en form, en tanke, som man i den grad vil gøre så fuldendt som overhovedet muligt. Og det synes jeg sgu ikke, man skal sløve af på. Michael er taget til Sorø, hvor han skal pakke sit midlertidige atelier ned. Selvom der er gået 18 år siden Michael og 5 udstoppede hundevalpe ryddede landets forsider, har hans grundtanke om kunst ikke ændret sig. Jeg vil til hver en tid gå hele vejen for at fuldende det værk, jeg har sat mig i hovedet, jeg vil lave. Ellers synes jeg ikke, der er nogen grund til at sætte, hvad skal vi sige, at starte egentlig. Værket Tro, Håb og Kærlighed med venner var ikke Michaels første tur i mediemøllen. I en af flyttekasserne gemmer der sig minder fra en turbulent tid. Der har jeg alt muligt gammel lort. Der var engang, jeg smider det bare ned i en... Jeg havde engang nogle ansatte, de lavede sådan nogle fine mapper. Og siden er det bare mig. Brammer er klam og plat. Det var en udstilling, der hed Næring. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer der Love, hed den. Spekulation i begær. Det er en proper anmeldelse. Udstillingen Love var bygget op som et hjem for karakteren Mr. Love. En karakter, som Michael selv lagde ansigt til. På udstillingen kunne man få alt, hvad hjertet begærede, og forbrugerkulturen var i fokus. Det er lavet som en stue. Planter, og der er sådan rart at være. Så der er sådan en imødekommenhed. Velkommen, sådan. Så er der sådan så jeg lagt meget vægt på den her på gavmildheden, hvor der er gratis højreb, der er gratis kaffe, chokolade, fjernsyn. Du kan ligesom gøre, hvad du vil her. Der er nogen til at tage sig af dig. Michael ønskede med udstillingen Love at provokere med gavmildhed, men særlig en del af udstillingen stjal alt opmærksomheden. I midten af det her hjem, der stod Tro, Håb og Kærlighed med venner, og venner, det var uskyldigheden. Så skulle jeg så finde en uskyldighed, som skulle være vennerne, der sådan ligesom kiggede op på det her værk. Og der synes jeg så, at det er noget af det mest uskyldige, man kunne finde. Det var sådan en hundevalp eller en baby. Eller, hvordan kunne jeg så finde det? Og så, hvis man tog sådan en babydukke, en dukke og satte op, det virkede sådan lidt en plastikdukke, ikke? Synes jeg var for...
kedeligt, så kunne man tage en tøjdyr. Men man kunne også tage det og udstoppe en hundevalg. Michael beslutter sig for at købe 5 hundevalpe i den blå avis, men han får brug for professionel hjælp til resten af opgaven. Altså, jeg kan huske, at jeg mener, det var om sommeren, at han ringede og spurgte, om det her havde den her idé med det her kunstværk og skulle bruge de her hundevalpe. Michael kontakter konservator Peter Sunesen, som siger ja til opgaven, men på én betingelse. Det måtte helst ikke komme til at stå på forsiden af den lokale avis her, at de der hunde, de var blevet udstoppet her. Fordi det er, at der er så mange, der vil være farvet over det. Og der er jo ikke nogen grund til ligefrem at fokusere på det. Fordi det, der skulle fokuseres på, det var jo hans udstilling og de her valpe, at de var udstoppet. Det skulle ikke være så meget med, hvem der havde udstoppet dem. Og det var derfor, jeg betingede mig, at det skulle være anonymt. Et halvt år senere er opgaven fuldført, og Michael er tilfreds med resultatet og fastholder sin beslutning. Jeg valgte hundevalpen, fordi det var det stærkeste udtryk. Og hvis man nu brænder for det, man laver, så synes jeg ikke, man skal gå ned, fordi man ikke lige kan løse det på den nemmeste måde. Altså, jeg kan også huske, at jeg ikke synes, det var særlig rart. Men sådan er det jo. Der er nogle konsekvenser over for de ting, man nu gerne vil. I december 1994 kan Michael stolt slå dørene op til sin udstilling Love i Nikolaj Kirke i København. Der er helt tomt nu her. Skulpturen Tro, Håb og Kærlighed med venner, den stod selvfølgelig lige her i midten. Her, jeg tror. Udstillingen havde været åben i cirka 3 uger, og der havde været 1000 mennesker om dagen på det tidspunkt. Det var jo så at sige 20.000 mennesker, der havde været inde og se udstillingen. Der er ikke nogen, der er blevet provokeret af de der hundevalpe. Indtil et P1-interview spørger ind til, hvor de kommer fra. Så fortæller jeg så, ja, historien. Den var der en eller anden BT-journalist, der fik hørt. Og tænkte, der kan jeg godt lave en god historie ud af den. BT er de første til at bringe historien om de udstoppede hundevalpe. Dagen efter venter der Michael en overraskelse. Og så kommer de jo væltende ind, de her. Det er man altså heller ikke. Det bliver man også lidt forbavset over, ikke? Prøv at forestille dig, at så kommer der altså væltende ind imod dig, sådan kameraer og lamper og... For en halv time siden, der var du bare sådan ganske almindelig, der ligesom gik hen ad gaden og sådan noget. Medielavinen ruller, og de følgende dage er Michael at finde på samtlige forsider. Det er blasfemi at gå hen og tage livet af en levende dyr. Har du ikke forudset, at du satte en masse provokationer i gang? 5 hundevalpe, som var udstoppet. Har du ikke forudset det? Nej, overhovedet ikke. Journalisterne står i kø for at få alle detaljerne med. Derfor bliver netop én aftale svær at overholde. Konservatoren havde fortalt mig, at nu skal du ikke fortælle, hvem jeg er. Nej, sagde jeg, det skal jeg nok lade være med. Og så på et eller andet tidspunkt, du ved, så er der en eller anden journalist, der får lukket det ud af mig alligevel, der sådan, du ved, nå ja, men hvor kan man så egentlig få udstoppet sådan en? Eller, jeg tror ikke, jeg svarer direkte på det. Jeg tror bare, jeg kommer til at sige det Gentofte. Jeg udstopper dyr, jeg afliver dem ikke. Alle er velkomne til at besøge min forretning og forsikre sig om, at jeg ikke har en gasovn stående, siger konservator Peter Sunesen. Jeg var selvfølgelig sur på ham over, at han havde sagt det. Det er da ubehageligt at være upopulær, men jeg tror jo altså mest på den sunde fornuft, og jeg tror jo, at de fleste godt kan indse, at hvis jeg får indleveret, jeg får en opgave med nogle lovligt aflivede og lovligt indkøbte hundevalpe, så tror jeg, at de fleste vil sige, at det egentlig ikke er mig, der er den store skyldige i den sag her. Ifølge Infomedia bliver der skrevet over 1700 artikler de 2 næste måneder. Det bliver ved. Jeg har mødt folk, der virkelig hader mig. Altså, de har stået sådan og skrædet mig ind i fjeset. Det virker altså underligt. Selvom de kender ikke noget til mig eller til det, jeg har lavet. De har kun læst, hvad der står i BT. Det virker meget underligt.